Okay, fortæl jer lidt om jer selv. Hvad er jeres hobby og alt det der? Det er mig selv, jeg er 12 år. Ja, og min hobby det er håndbold. Er du god til det? Ja, det er fint. Jeg spiller KFUM. Hvad er det? KFUM det er en klub. Okay. Men hvad med dig? Nej? Ja. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Mig, jeg hedder Elias. Okay. Jeg hedder Johan. Jeg er 13 år. Min hobby er fodbold og sådan lidt mode. Jeg kan i hvert fald ret lidt mode. Ja. Hvad mener du med hobby med mode? Jeg nok køber lidt for dyrt tøj måske. Det er jo ikke en hobby. Ja, det da. Nej, ikke at købe. Hvad med dig? Jeg er 12, jeg hedder Esben, og jeg er en del. Nej, men jeg går godt spille basket, og det synes jeg mest, jeg laver, når jeg er til. Det er også meget computer. Nej, PlayStation. Hvad spiller du? GTA. Okay. Ja. Hvad handler jeres ting om? Jeres film? Den handler om en amerikaner og Ikke den. en mexikaner. Ikke den. Men det som I filmer om. Ja. Handler det om en Vi mexikaner? har lige lavet 2 reklamer. Og den ene, det handler om en Arla Jalla yoghurt. Er det ikke er det ikke om mode? Det er det jeg spørger om. Det er blevet sluppet for. Blev du sluppet for? Ja, det var... Det gik i stå, da vi fik for mange problemer. Nå. Okay. Og så har vi lavet en om Ecuador, ferskekildevand. Nå. Som Okay. der også er helt fantastisk. Ja. Okay, men hvis I havde 1 million, hvad ville I så bruge den på eventuelt? Jeg bruger den på at købe en tiger. En 10'er? Okay, hvad vil du? Jeg vil nok købe en håndbold her til mit hus. Hvad vil du? Ja, det er jo et svært spørgsmål. Hvor er sko? Jeg tror, jeg vil købe et fodboldsæt, et par fodboldstøvler, en masse tøj og forkæmimorlis og rigtig meget Faxe Kondi. Så du kan drikke tykkefed? Ja. Det var jo faktisk sådan i gamle dage, så var fedme et tegn på rigdom. Sejt. Ja, det var ikke godt. Okay, men... Ja, hvorfor har I taget det her valgfag? Fordi vi elsker lærerens hus. Den er en dejlig stod. Det er så faktisk et andet spørgsmål. Men hvorfor har I taget valgfaget? Valgfaget, det var faktisk på en af det var på min 4, jeg havde 3 hjemme, så det var faktisk ikke sådan 100% det, jeg ønskede mig. Så jeg kan ikke sige noget derfor, jeg vil vælge. Men okay, du må godt tale lidt højere næste gang. Ja, hvad med dig? Jeg tog det meget på grund af gutten her. Han er ret sjov med sammen med, og vi følges ad hele dagen i 8 timer. Hyggeligt. Hvad med dig? Jeg tog det, fordi at jeg gad ikke have yoga. Du kan heller ikke gå. Ja, men jeg vil gerne have rødt på. Jeg vil gerne have have yoga. Okay, hvad hedder det? Jeg tror ikke, jeg lige har flere spørgsmål lige nu. Ej, hvad hedder det? Jeg har ikke flere. Er det godt? Jo, jeg har lige et par stykker. Hvornår tror I er færdige med filmen? Eller hvor lang tid? Kan man det vide? Om 4-5 minutter. Ja. Okay, stiller tilbage. Cut!